Et møde i julen. Hej Lars, dette er min første jul i Norge. Hej Anne, hyggeligt at du er her. Liker du julemusik? Ja, jeg elsker julemusik. Og du? Ja, jeg elsker alt ved julen. Det samme her. Overalt er det lys og musik. Jeg har blitt lidt kald. Ja, hænderne mine er også kalde. Skal vi hente noget varmt nå? Ja, god idé. Det har jeg lyst på. Vil du have en kop gløgg? Ja, en varm drik passer perfekt nu. Liker du pepperkaker? Ja, jeg elsker pepperkaker. Der går vi bare sammen til boden. Ja, lad os gå bort. Det føles skikkelig julette. Ja, akkurat slik så jeg det for mig. Har du købt juletræ allerede? Nej, jeg har ikke købt et nu. Og du? Ja, i går sammen med barna mine. Ved gløggbøden? Hej, har der gløgg? Ja, vi har rød og hvidt gløgg. Hvilken er mest populær? Den røde gløggen bliver mest valgt. Er den vældig sødt? Nej, den er mild og godt krydret. Er gløggen varm? Ja, den er netop varmet. Har der også noget uden alkohol? Ja, vi har barnegløgg. Er barnegløggen også varm? Ja, selvfølgelig. Den varmer godt. Lugter den appelsin og kanel? Ja, det er vore krydder. Kan jeg drikke gløggen her? Ja, du kan blive stående her. Får jeg et krus? Ja, du får et solid krus. Må jeg levere kruset tilbage? Ja, senere får du panten tilbage. Er kruset tungt? Nej, det ligger godt i hånden. Kan du ikke fylde det for fuldt? Ja, ikke noget problem. Kan du give mig kruset? Ja, vær så god. Forsigtig. Det er varmt. Tak, det ser vældig bra ud. Bare hyggelig, at det gøj. Min første snø. Se det snør. Ja, den første snøen er her. Jeg kan næsten ikke tro det. Bliver du glad for det? Ja, jeg har aldrig set sånt. Virkelig aldrig snø før. Nej, jeg kommer fra et varmt land. Der er dette helt nyt for dig. Ja, alt er pludselig hvidt. Det er specielt for mange. Luften kendes helt anderledes. Ja, den er kald og frisk. Hænderne mine bliver fortkalde. Det sker ofte ved første snø. Men jeg synes, det er vakkert. Ja, snø gør byen stille. Jeg vil tage billeder af det. Ja, et slikt øjeblik glemmer man ikke. Når forstår jeg vinteren bedre. Ja, snø hører bare til her. Det føles som en ny oplevelse. Netop din første snø i Norge. Hør julemusik. Hører du musikken? Ja, en julesang. Den spilles overalt. Ja, over hele markedet. Liker du julemusik? Ja, vældig gerne. For mig er alt dette nyt. Virkelig. Hører du det for første gang? Ja, hjemme hos mig har vi ikke det. Der er det noget specielt. Musikken høres rolig ud. Ja, den giver god stemning. Jeg bliver helt afslappet af den. Jeg føler det samme. Kender du denne sangen? Ja, jeg kender den fra barndommen. Det er fint. Ja, den vækker minder. Når føles det virkelig som jul? Ja, musik hører bare til. Vælgegaver. Se, her findes det mange små ting. Ja, perfekt til gaver. Jeg ved ikke, hvad jeg skal købe. Hvem skal du købe noget til? Til familien min. Der kanskje noget personligt. Disse lysene ser fine ud. Ja, de passer godt til jul. Eller kanskje noget i træ. Det er vældig populært her. I hjemlandet mit giver man noget andet. Virkelig, hvad da? Ofte noget praktisk. Her er det ofte små ting med følelser. Det synes jeg er fint. Ja, det handler mere om gæsten. Tror du, dette er en god gave? Ja,
Det vil sikkert blive godt modtaget. Der tager jeg den. Godt valg. Det er gøy og vælge gaver. Ja, specielt i juletiden. Pynte lejligheden. Jeg begyndte at pynte lejligheden i dag. Sandt? Hvordan føles det? Vældig fint, men også nyt for mig. Har du allerede et juletræ? Ja, et lite. Og har du pyntet det allerede? Ja, med kugler og lys. Det høres koseligt ud. Jeg var ikke sikker på, hvordan man gør det her. Det findes mange måder. Alt er lov. Det liker jeg godt. Har du sat frem lys? Ja, på bordet og i vinduet. Der ser det sikkert varmt ud. Ja, særligt om kvælden. Synes du pynting er gøj? Ja, det gør lejligheden levende. Der kender jeg, at julen er nær. Netop, nu er det også jul hjemme hos mig. En telefonsamtale med pappa. Hej pappa, godt at høre stemmen din. Hej min jente, hvordan går det? Jeg har det ganske bra, men jeg savner der. Det forstår jeg. Vi savner dig også. Julen er helt anderledes her. Ja, det tror jeg på. Det er mye lys og musik. Det høres fint, men fremmed ud. Ja, nogle gange føler jeg mig lidt alene. Det er helt normalt første gang. Hvordan er det hjemme hos der? Rolig, vi tænker mye på dig. Det er godt at høre. Er du likevel ok? Ja, jeg lærer mye og får nye erfaringer. Jeg er stolt af dig. Tak pappa, det betyder mye for mig. Vi er altid med dig, selv om vi er langt borte. I kirken. Det er vældig stille her. Ja, kirken er helt stille nu. Jeg har ikke været i en kirke på længe. Det er det samme for mig. Lysene ser fine ud. Ja, de giver et varmt lys. Musikken hører stille ud. Ja, den er vældig rolig og langsom. Mange mennesker sitter bare stille der. Ja, alle tænker. Julen føles anderledes her. Ja, mere rolig og dyb. Jeg bliver helt eftertænksom. Det sker med mig her også. Det gør godt at være stille lidt. Ja, uden støj og stress. Jeg tænker på familien min nu. Ja, slikkesteder vækker tanker. Jeg føler mig lidt nærmere dem. Ja, den følelsen kender jeg. Jeg er glad, vi gik ind en liten stund. Jeg også. Det var en god idé. Ønsker for det nye året. Året er snart over. Ja, det gik fort. Tænker du på det nye året? Ja, ofte i det sidste. Har du et ønske for det nye året? Ja, jeg ønsker mig mere ro. Det høres bra ud. Og mere tid til vigtige ting. Til familie og venner. Akkurat. Jeg har også et stort ønske. Fortæl. Jeg vil snakke flytende norsk. Det er et flot mål. Det er vældig vigtigt for mig. Du lærer mye. Det mærker jeg. Nogle gange er det vanskeligt. Ja, men du giver ikke op. Jeg ønsker mig mere tryghed, når jeg snakker. Den kommer med tiden. Der ønsker jeg mig tålmodighed. Tålmodighed er vældig vigtig. Tror du, jeg klarer det? Ja, helt sikkert. Der håber jeg på et godt nyt år. Det ønsker jeg dig af hjertet.